navn er Anna Victoria, og jeg blogger om emnet at være sig selv. Mine underemner vil være i forhold til familie og venner. Jeg kommer fra Colombia, som ligger i Sydamerika. Jeg er 18 år, men fylder 19. 20. januar. Jeg bor i Midtjylland og går på handelsskolen. Det første jeg tænker, når jeg hører emnet at være sig selv, det er at være tro mod sig selv, sin natur. Altså hvis man er fjollet og livsglad, skal man vise sig frem. Man skal simpelthen ikke lægge skjul på det, eller lægge skjul på sine dybeste følelser eller tanker. Det skal man ikke. Man skal komme ud med det. Jeg synes at man har mange sider, at man kan have mange sider i sig som en slags maske. Altså man kan ikke være 100% være den samme over for ens forældre, som man kan være over for ens venner. Jeg kan i hvert fald ikke. Det er ikke sådan, at jeg undertrykker mine dybeste følelser, og jeg opfører mig heller ikke som om, at mine forældre var mine bedste venner. Jeg elsker mine forældre, men der er forskel på dem og mine venner. Og selvfølgelig, mine forældre de er 50 år, og de fleste af mine venner er 16 til 21. Så ja, der er lidt forskel. Der er jo nogle emner, man vil helst foretrække at snakke med vennerne end ens familie. Og jeg tror, at det er emnerne, og for eksempel de ting, man nok hellere vil gøre med ens venner, end gøre med ens forældre, der gør forskellen. Altså, jeg kan godt lide at gå i byen, feste og drikke og have det sjovt, snakke om drenge, lave fis med hinanden, shoppe og se film. Jeg går ikke ligefrem i byen med mine forældre, og jeg snakker heller ikke om de drenge, jeg synes er søde med mine forældre, men vi kan sagtens lave sjov med hinanden. Og jeg nyder at have en mor- og datterdag, hvor vi tager i byen og køber lidt tøj og make-up, og jeg kan også rigtig godt lide at se film med mine forældre, det er lidt sjovt. Men det er anderledes. Men er lidt af en anden, men samtidig sig selv. Det er nok lidt svært, altså det er lidt for svært at forklare, men I kan selv prøve af, og så kan I sikkert bedre forstå det. Altså det lyder sådan, se en film med jeres forældre, se hvordan de reagerer på ting i filmen, og hvordan du sådan reagerer, og så prøv at se samme film med en af vennerne, og jagtage hvordan det så er. Der er forskel. Jeg så her forleden dag op med mine forældre, og jeg synes det var skide sjovt, jeg synes også at den er meget sjov. Og så forleden dag så jeg den så ved en af veninder, altså filmen var ikke bedre eller værre, at der skiftede selskab ud under filmen. Det var det samme, men der var jo anderledes, altså jeg kunne bedre grine af de der ting, nærmest, fordi at jeg er lidt mere fjollet, når jeg er lagt sammen med vennerne. Men den der, når jeg er med venner, den er jo altså også, jeg er næsten identisk med den jeg er, som når jeg er sammen med mine forældre. Når jeg sidder og spiser aftensmad, så kan vi sidde og næsten snakke om det samme, som jeg kan med mine venner. Men altså, jeg synes, at ens forældre skal have et indblik på, hvordan man er. Man skal ikke være fuldstændig sådan sort med vennerne, og så hvid med forældrene. Altså, sådan skal man ikke være. Og jeg synes, det er vigtigt, at ens forældre skal have sådan et indblik på det. Men der er selvfølgelig grænser for, hvor meget ens forældre skal være indblandet i ens liv, og vide, hvordan man er. Jeg tror, at hvis mine forældre vidste 100% hvordan jeg også var sådan med mine venner, de ville nok tænke, at jeg nok skulle til at være lidt mere hjemme og sammen med familien og blive mere ordentlig pige og lidt mere voksen. Jeg er meget livsglad og meget fjollet. Nogle gange det er for meget. Det synes jeg jo også, men jeg er meget mere fjollet, hvis jeg er sammen med venner. Men man skal også være meget tæt med sine forældre. Altså, det synes jeg er meget vigtigt. Jeg er lidt over middel tæt med mine forældre, og det kan jeg godt lide. Jeg kan også godt lide, at de ved meget om mig, i stedet for at jeg er en helt fremmed. I vil sikkert tænke på, hvornår er du så helt dig selv, altså 100%. Jeg vil svare hele tiden. For jeg lyver ikke, altså jeg synes ikke, jeg synes at hvis man ikke er 100% sig selv,
går man imod sin natur, eller gør det, der føles forkert, eller man ikke vil. Altså selvfølgelig man vil ikke lave lektier, men så er man jo bare en, der ikke vil lave lektier. Men ja, at være sig selv er super vigtigt, for det kan godt være, at du narrer andre, men du narrer altså også dig selv, og det skal man ikke. Du vil se dig få store konsekvenser af det. Man skal ikke, hvis man ikke er sig selv, så skal man finde nogle nye venner, som sikkert har været med at finde nogle nye venner. For dem du har nu, de er sikkert med til at ikke være gode til at acceptere, som du virkelig er. Og det er meget vigtigt. Og identitetskrise, de er så nok, de er meget normale. Altså dem har vi nok alle sammen haft. Og så synes jeg bare, man skal være sammen med sine tætteste venner, og dem som kender en bedst, synes du selv. Find ud af, hvad de kan lide, og find ud af, hvad du selv kan lide. Begynd med de små ting. Kan du lide pizza? Fedt. Kan du lide at se Beverly Hills? Endnu mere fedt. Så er du en pizza-ædende Beverly Hills elsker. Så har vi fået noget af basistingene på. Men tag det roligt. Det kommer med årene, at du finder ud af, hvad du godt kan lide, hvad du står for, hvad dine drømme er. Det handler også meget med fremtiden af, hvad du senere vil være. Men der skal ikke være noget pres fra nogen sider af. Du skal være den, du 100% er. Hvad der gør ked af det, hvad der gør glad. Hvad du kan godt lide af musik, hvad du kan godt lide at se film, hvad du kan godt lide at spise. Så ikke det er hele det, der gør, at du ved 100% hvem du er. Der vil altid være lidt af nogle sider, som måske vil komme dig til, som nok vil overraske lidt. Men menneskene er lidt mystiske. Men tag det roligt, det er normalt. Ja, mit navn er Anne Victoria, og dette er mit videoblog om at være sig selv. Hej.